apocalypse. Hey løjser, og velkommen tilbage til kanalen. Det er TSM 1400. Jeg er klar med noget mere Subnautica. Og vi skal lige se her, fordi det, jeg har, nu skal vi se, hvor filen er vi egentlig. Vi er ved basen. Det er bare fordi jeg har prøvet at spille lidt her, og så kan jeg se, at det er heldigvis ikke for savet. Jeg har nemlig fået fundet ud af, at ja, det lød mærkeligt. Vi tager den lige en gang. Jeg har fundet ud af, at der er noget, der hedder Lava Zone. Åh. Hold op. Bare kan være fed. Jeg siger det bare. Og at i den her Lava Zone, der er der nogle krystaller, jeg skal bruge for at kunne opgradere noget mere på mine ting og sager her. Så derfor er jeg lige i gang med at sørge for, at Danefæ her, det vil sige min ubåd, er mere eller mindre klar til det. Så nu skal jeg altså lige over have opladt en masse her. Jeg skal lige prøve at se, hvordan ser vi ud med det her. Vi har fået den der på, og vi har fået den der på Mark 1. Yes. Fordi nu skal jeg lige prøve at se her. Vi har nemlig muligheder for at kunne opgradere lidt. Eller jeg ved ikke, om vi har muligheder. Det kommer an på, om vi har tingene. Jeg skal lige prøve at se, hvad blueprintsene eller tegningerne er. For at lave sådan en her. Polyanilin. Jeg tror, det var rigtigt udtalt. Og så er der det, der hedder Kyanite Crystals. Kyanite Crystals kan kun fås nede i lavazonen, har jeg fundet ud af. Oh, der er pænt langt ned. Men der har vi heldigvis fået lavet en Death Module Mark 1 til lavaen. Eller til min prawn suit her og sådan noget. Så det jeg er i gang med lige nu, det er, at jeg sørger for, at turen til det her sted, den er klar, hvis man kan sige på den måde. Jeg skal lige prøve at se. Ressourcer, elektronik. Jeg ved ikke engang, hvad filen jeg har i min inventory her. Godt så, vi har de her, der skal over charges. Det tager lidt tid, før jeg kan få dem for charge, og så går jeg ud for, og så vil jeg lave nogle flere af de her power cells. Fordi der er ikke noget værre end at løbe tør for power cells. Så jeg tager lige alt det her silicon rubber, og så er der batterier, man skal bruge for at kunne lave power cells. Bum. Vi kan lave en. Vi kan lave to. Vi kan lave tre. Og det var så det, vi kunne. Var det kun tre, jeg kunne lave? Er det på grund af, jeg har ikke nok batterier? Okay, batterier. Har vi nogle batterier herinde? Det havde vi sørme. Bum, bum, bum. Godt, så gør vi lige det. Altså nummer 4. Hvad? Garanteret at bruge en masse, siger jeg. Jeg vil gerne have, at ubåden her, den er helt up to speed. Prøv at se her, om jeg fik nok til ubåden. Gå lige op her. Det. Jeg går lige igennem at løbe. Som I kan se, der er ikke nogen pauser, dem har jeg lige fjernet, jo. Den er på 100%. Den er også på 100%. Den er også på 100%. Gå lige over på den anden side. Hvorfor tager jeg trapperne? Jeg kan bare løbe rundt på den anden side. Tada! Den er også på 100%. Havde jeg jo lavet en mere. Og 100%. Godt så. Nu går jeg lige over og slukker lyset, så vi ikke bruger alt for meget strøm på det her. Fordi det skal simpelthen være mega meget stramt. Fordi jeg har fundet ud af, at sonaren, jeg har fået opgraderet min ubåd med, den bruger selvfølgelig også en del strøm. Det skal jeg finde ud af, om jeg kan gøre noget ved. Men jeg har ellers sådan en power efficiency. Okay, Knud, fair nok. Jeg har sagt, at du ikke må sejle uden mig. Godt så.
jeg skal huske på, det er jo Knud den anden, fordi at Knud den første desværre led den underdød. Hvordan er det? Hvor er det, prøv at se her. Prøv at kigge rundt her, kigge lige rundt, og har vi nu. Tænker jeg, at vi kunne slæbe med her. Jeg tror faktisk godt, at jeg kunne tage noget guld med over. Og salt deposits. Vine. Coral tubes. Den tror jeg ikke, jeg skal bruge noget af. Nu ved jeg, jeg har... Hvad er det for en? Cyclops engine efficiency. Nå, jeg bruger noget power efficiency i stedet for. Jeg bruger for de der... Engine efficiency. Jeg tager lige noget bly med over os. Har vi noget her, vi kan bruge til noget? Nej, der er ikke noget. Godt så. Vi smutter lige, imens det der lige oplader, så kan vi lige smutte tilbage og lige få orden på tingene. Har vi danefag? Velkommen ombord, mon capitán. Muchas gracias, señores. Og den der, om vi gør lige komme med alt det her, derovre. Og den der, jeg har ikke lige brug for, at jeg har den der. Jeg ved, jeg kommer nok til at bruge, jeg kommer nok på at bruge det der, fordi det, det jeg skal ud på nu her, det er bare en ren mine mission, hvis man kan sige på den måde, ikke? Og skal vi se, hvad? Jeg bruger nogle batterier til tingene. Til hvis nu at, måske en enkelt eller to. Den der, og så den der, kan vi egentlig godt, kan vi tage den over, og så tager jeg den her med, hvis nu. Jeg har egentlig ikke brug for at rette rundt med gummiet her. Og den der. Jeg skal have nogle batterier. Sådan. Tre batterier burde være rigeligt. Det jeg så godt kan lide, det er faktisk rette noget med en reinforced drive suit. Det har jeg jo bare. Den der, jeg ved sgu ikke rigtig. Jeg prøver ikke lige scannerrummet lige nu, pt. Hvordan er vi laver kompas? Det skal jeg lige finde ud af. Et kompas, jeg skal være ved. Det er måske meget godt at have kompas i sin dykkerdragt, våddragt. Jeg har fundet ud af, at jeg kan lave en ny en. Det er en Oculus Fish. Personal, lad os se her. Equipment. Force drive suit, den har jeg jo lavet, jeg ved. Jeg synes, du kan jo se. Har vi nogle tools, vi ikke har fået lavet? Det prøver jeg se her. Den der. Har jeg egentlig fået lavet den? Min stasis rifle. Nej. Den har vi ikke lige brug for lige nu. Nu går vi fiser lige over og ser, hvordan det går med batterierne. Det var forkert vej, jeg skulle ned. Sådan der. Altså, en power cells er det jo faktisk. Den ene er på 100%, så den tager vi lige. Og en equip. Og vi equipper lige mere her. Equip. For jeg vil meget gerne have power cells noget rimelig godt ladt op. Fordi det, jeg har på fornemmelsen, det bliver en lang tur det her. Lige på sådan. Tag nogle der, fordi jeg skal lave nogle flere batterier, og så ergo kan jeg også. Det er nemlig det, man skal lave batterier i. Åh, jeg kan lige fise over til min have og se, hvordan det går med de her. Det går bare fantastisk. Men jeg vil gerne have, at de bliver lidt større. Men jeg har fundet ud af, at for at kunne lave nogle af de her små ingredienser, der nu skal bruges, så skal jeg lige, så jeg tror faktisk, jeg vil bruge min knude her.
gør det. Nu skal vi se, hvor meget plads har jeg der. Jeg skal lige over med de her sjove ting med tanker, så jeg lige har fået fat i her. Jeg kan godt have masser af storage space her. Den. Og vi smider lige den her derovre. Skal vi se, hvad har vi der? Laserkolder, det der. Jeg har åbenbart ikke fået lavet Stasis Rifle endnu. Hvordan var det lige? Og det er den her rifle her, der kan gøre, at mange af de her... Vi skal bruge en computer chip, og vi skal bruge to gange magnetine og titanium. Noget med at smide titanium herovre i. Magnetine skulle bruge hvad? 2A, bum. Og så skulle vi bruge noget... titanium. Det er lige mere, jeg tror, jeg skal simpelthen have ryddet op i det her. Jeg skal prøve at se, om jeg kan lave en stasis rifle. Nej, jeg kan lave en scanner mere. Computer chip. Den har vi jo smidt herovre. Havde vi ikke det? Nej, det er scanner hop chip. Nå, ja. Computer chip der, nej. Computer chip der, nej. Computer chip der, nej. Det var rigtig godt der. Computer chip der, nej. Nå, hvad var det lige, jeg skulle til for at lave en computer chip? Det var, vi skulle bruge noget electronics. Computer chip. Copper wire, gold, og table, coral, sample. Bum, tager lige den der. Jeg kan ikke huske hvor meget. Wiring kit, tror jeg, vi skal bruge. Jeg lige gør de der banditter. Den smider jeg herovre, det er rigtigt. Jeg kan ikke huske hvor meget. 1, 2, 3, tror jeg, vi skal bruge. Ja, jeg har da... Var det ikke lige en computer, vi egentlig havde liggende der? Jo. Nå, jamen, så kan vi godt med den der, den der, den der, den der, den der. Godt så. Hvad var det egentlig, jeg skulle... Nå, jeg skulle lave den der stasis rifle. Det var rigtig mange. Så kan vi se, hvad mangler vi. Vi mangler nu... Magnetar titanium. Dem havde jeg lige smidt derovre. Så burde den være der. Tool, yay. Stasis rifle. Boom. Lad os se. Nu har vi der. Hvad skal vi få lavet noget electronics her? Skal vi bare bruge wiring? Det er smart. Craig McGill crash landed in the acid swamps at Boreal 9, fought off arachnid kidney poachers, and hijacked a tamed Star Wall. If he can do all that, you can survive one more day. Jeg kan godt overleve en dag mere. Det vil jeg nok gå på stå. Har den der. Fik vi den. Smid den lige herovre i vores special locker. Det skal vi lige have med. Så jeg har den tilbage i den der. Nu har vi en batteri herovre. Et batteri med. Der er ikke nemt, jeg lå lige gemt der. Nå, lad os lige komme tilbage og se, hvordan det går med opladningen af vores batterier. Eller power cells hedder det. Alright. Den der. Og
Den der. Equip. Equip. Gør så. 100% på dagen. Jamen, vi tager lige en tur tilbage her. Plasket. Og den her video bliver bare en lille forberedelse på en kommende meget lang tur. Så går i lang tid, så bliver den her video afsluttet, og så er det egentlig bare, at jeg skal ud og på turné. Hvis man kan sige det på den måde. Jeg skal ud og finde den her lave zone her, det var da utroligt. Der skal du have. Pauser, pauser, pauser. Så hvad har vi her? Charge 100. Charge 100%. Alle tiders. Vi har i hvert fald 7 pauser også nu. Det burde være rigeligt til den tur, jeg skal tage her. Godt så. Det kan godt være, at vi lige skulle sørge for at få noget at spise. Ah, så er der godt. Den er på 54%. Kom nu. Det var for langsomt. Jeg ved, om jeg havde en herovre, der var på 100% måske. Det var der. Jeg husker, at jeg godt kan hoppe. 2. 3. Åh, skal vi se, om vi skal spise noget. Nok. Vi planter lidt mere. Bum. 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 Åh, nej, nej. Man skal ikke gå ned på mad. Har jeg lært. Men jeg håber, I vil følge med til næste gang. Så regner jeg med, at jeg gerne skal på tur med den store og dejlige ubåd, jeg har her. Og så tage en tur helt ned igennem Lost River. Og så prøve at se, om jeg kan finde lavezonen dernede. Jeg har som sagt fået sonar er blevet udstyret med. Så der burde være muligheder for at kunne i hvert fald komme afsted og bruge sonaren. Men selvfølgelig vil jeg gerne have så mange pauser med, fordi sonaren den æder hammer mange batterier. Vi kan lige prøve at se, om jeg har plads til flere og upgrades her. Prøv at se, har jeg et hul tilbage. Vi kan lige prøve at se, hvad har vi upgrades. Vi har sådan en, der reparerer selvfølgelig alt, der er docket. Og så har vi Cyclops Engine Efficiency, det vil sige, den overhedder ikke så hurtigt. Og så har vi sonaren, Death Module 2 og Fire Suppressing System. Det er jo som sagt, hvis den nu kan komme ild ind i selveste ubåden, så går den ind og lukke ned for tingene, lukke dørene ret hurtigt, og så går den ikke bare i gang med at slukke ilden. Og det er jo en god ting. Det er en fantastisk dejlig ting. Så er der en der, det er lidt mørkt, så det beklager jeg selvfølgelig meget, men det er fordi, jeg vil lige spare den der. Vi lige prøve at se, hvad kan vi ellers lave? Vi kan lave sådan, der er sådan en shield generator. Og vi kan lave decoy tubes, hvis det endelig skulle det. Og den der kan jeg så ikke helt lave endnu. Fordi jeg mangler som sagt polyaniline. Og det laves ud af salt og sådan nogle specielle deep shrooms, hedder de. Og nogle kyanite crystals. Og wiring kit, det kan jeg godt lave med det, jeg har, kan vi sige. Men alt det har jeg forhåbentlig fået forberedt til næste gang, sådan så det ikke skal tage så lang tid. Så jeg håber, I vil følge med og stadigvæk i min lille Subnautica-serie her. Så vi kan undersøge og måske få på et tidspunkt komme væk. Og måske finde en løsning på den her virus, som jeg opdagede på et tidspunkt, jeg har fået. Efter at have været over på... nu skal vi prøve at se, om vi kan finde den. Og jeg starter base, det er den her. Jeg skal prøve at se, hvor har vi den her. Derovre, Island. Den ene ø, der er en ø mere. Som jeg har set. Men den her ø, den har jeg ikke lige besøgt i mine videoer endnu, som sådan. Men der er jo meget en alien base derovre. Og der har jeg... var der et våben, som gjorde, at den skød en af mine et redningsfartøj ned. Og så var jeg ellers inde og prøvede at se, om jeg kunne deaktivere den. Så stak den mig i hånden, hvor min computer så fik oversat nogenlunde, at jeg var inficeret med en virus. Og den skal jo så jeg selvfølgelig også have løst det problem på, jo. Ikke for at vi overhovedet kan komme væk fra den her vandplanet. Men
Jo, vi vil følge min serie. Så husk, del og like og subscribe på kanalen. Så vil der selvfølgelig komme mere. Og skal vi ikke prøve at se, om vi kan komme bare op på omkring en 50 likes på den her. Så del så meget I kan. Alle dem, der spiller, og alle dem, der kunne være interesseret i sådan nogle spil som det her. Jamen, del, like, subscribe til dem. Og lad mig få nogle likes, og smid gerne nogle kommentarer på nogle ting, I gerne vil vide, eller vil se mere af, enten på kanalen, eller her på selvste serien her med Subnautica. Og husk endelig, og som sagt, tryk på den her klokken, der er nede i venstre hjørne under videoen, når man minimerer videoen ind på YouTube. Så får man som sagt en notifikation, lige så snart der kommer en ny video op på min kanal. Så vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.